Ja, vi skal lave databehandling ved afstandskvadratronden. Og jeg vil nu vise jer, hvordan I skal indsætte nogle søjler, således at vi finder resultatet i vores opgave. Det vi starter med, det er at sige, at vi har et tælletal, som vi har målt her. Det indeholder desværre også målinger fra baggrundsstråling. Så vi skal starte med at lave en ny søjle, en korrigeret tælletalssøjle, hvor vi har trukket 60 fra disse tal, da vi har målt en baggrundsstråling på 60 målinger. Det gør vi ved at gå op i data, og deroppe der laver vi en søjle eller en kolonne. Det kan være sådan en dum manuel kolonne, hvor vi kunne med lommeregner sidde og trække 60 fra alle tallene og taste ind, men det vil vi selvfølgelig bede Logger Pro om at gøre automatisk. Det første vi gør, det er, at vi giver den et navn, og der er det en fordel ikke at bruge alt for lange navne, hvis I vil have skrevet dem ud. Og jeg kalder det bare korrigeret tælletal. Man kan give det et symbol, det bruger jeg ikke alligevel i den her, og der kan sættes enhed på, men det er der ikke i det her. Nu, hvis jeg går ud, så får jeg en fejl, og det gør I nogle gange. Det er fordi I mangler at indtaste et udtryk. Jeg har jo bedt Logger Pro om at trække 60 fra. Det skal den selvfølgelig vide. Og alle kan se, at det hedder tælletal, så jeg kunne prøve at skrive her i det her felt tælletal, og så sige minus 60. Men det jeg vil anbefale, det er, at I altid, når I skal bruge variable, går ind og trykker her, og så vælger den rigtige. Fordi hvis nu tælletal var stadig forkert, så havde den ikke forstået det. Eller hvis tælletallet er med stort T. Vælger vi her, og så siger vi minus 60, og så siger vi udført. Så kommer der nu en ny søjle. Der er alle tallene blevet 60 mindre. Og det der gider vi ikke at se på, hvis det skal være til en rapport, så vi laver mere plads, således at vi kan få den fulde tekst. Det næste vi ser, det er, at der er 3 decimaler. Det vil vi ikke have med. Så vi dobbeltklikker, og så går vi ind under indstillinger, og sådan hernede, der vælger vi 0 decimaler og siger udført. Det er så disse korrigerede tælletal, vi skal have op ad y-aksen. Derfor går vi ind her, og vi kan se, at der kommer en y for neden på pilen, og vi trykker nu ganske almindeligt og vælger korrigeret tælletal i stedet for. Så kan man se, der er sket det, at den nu laver blå prikker. Det er for dem, der er lidt handicappet og ikke kan forstå, at teksten står her. Så har den oven i købet vist det med blåt, hvor tallene før var røde her, og røde prikker. Vi vil nu prøve at fitte det her. Vi ved jo, at det skulle ifølge teorien være en potensfunktion, hvor eksponenten er minus 2. Det er ikke en ret linje, så vi kan ikke bruge den her lineregression. Vi går herind, hvor alle de andre ligger. Et eller andet sted hernede kommer der nogle potensfunktioner. Og vi vælger den her. Og der kan det ikke bare hjælpe noget at bruge den, fordi så fitter den også b, men vi ved, at b skal være minus 2. Så er vi nødt til at hjælpe Logger Pro med det, og vi siger, at vi nu definerer funktionen ved at slette det b, og så skrive minus 2, og så siger vi OK. Nu kan vi også se, at den har ændret det til en startværdi. Hvis I synes, det er et problem, den hedder A, fordi den i jeres matematikbog hedder B, så ville I faktisk her kunne ændre det der til B, og så kunne vi sige OK, og så kunne vi jo prøve at se, om vi kunne finde et fit, der passede. Og vi ender så ud med det her fit her. Vi kan se, at der er nogle problemer i det, fordi hvor godt passer det her egentlig med punkterne. Vi kan se, at det i hvert fald ikke rammer alle punkter, men der er jo også nogle usikkerheder på disse punkter. Man kan vise, at usikkerheden på disse tælletal er kvadratroden af tælletallet. Det betyder, at der er størst fejl på den øverste, der er nemlig kvadratroden af 3657, og den nederste har kun en fejl, altså en usikkerhed på kvadratroden af 92. Det kan Logger Pro ikke håndtere selv. Det må vi hjælpe den med. Så derfor laver vi en ny søjle, som er beregnet, hvor vi siger, at vi kalder den fejl. Det er altså usikkerheden. Det er bare et nemt ord. For usikkerhed synes jeg er for langt ord. Så går jeg herned og siger, at nu skal jeg tage kvadratroden af det korrigerede tælletal. Ligesom jeg har en med variabel, har jeg også en med funktioner. Og hvis man er usikker på, hvordan man staver til kvadratrod på engelsk, så vælger vi bare det her, square root,
og så indsætter vi igen variablen, korrigerer et celletal og siger udført. Og der kan vi så se, at vi har en usikkerhed på den største på 60, og på den nederste bliver det så knap 10. Igen, vi gider ikke at have disse decimaler med, så vi går lige ind og laver dem til heltal. Det vi nu skal, det er at prøve at se, om den kurve går igennem punkterne, hvis vi tager hensyn til den usikkerhed, der er på punkterne. Det gør man i Log og Pro ved at sige, at y-værdierne her, de står jo her, dobbeltklikker, og så tager vi og sætter fejlberegninger på, som de kalder det. Det vil sige usikkerheder. Hvis nu usikkerheden havde været 1, for eksempel 40 på dem alle sammen, så kunne man bare have beholdt her en fast værdi og skrevet 40 her. Hvis nu det havde været 5%, så havde vi valgt procentdel og skrevet 5%. Men da de er jo forskellige her, så siger vi til Log og Pro noget helt andet, at den usikkerhed, der er, det kan den gå hen og finde i den søjle, der hedder fejl. Så siger vi udført. Det vi så kan se nu, det er, at i stedet for at det er små runde punkter, så kan man se, hvis man har et træneøje, så kan man se nogle små usikkerhedsintervaller. Det er ikke så nemt her, fordi at vi har valgt nogle store blå plamager. Så det vi gør, det er, at vi går tilbage og siger, at vi skal ikke have blå plamager. Vi vil have nogle for eksempel åbne kugler, tom cirkel, og så siger vi udført igen. Så bliver det nu nemmere at se, at inde i disse runde kugler, der ligger usikkerhed. Det man nu midlertid kan se, det er, at selv med usikkerhed, der rammer den her fittede kurve ikke punkterne. Vi vil derfor prøve at argumentere for, at vi har målt afstanden forkert. Vi har faktisk målt den for lille. Afstanden er nemlig målt mellem forkanten af kilden hen til forkanten af Geiger-Müller-røret, og hverken kilden eller Geiger-Müller-røret har det aktive center ude i spidsen. Et stykke inden. Det klarer vi så ved, at vi prøver at sige, at alle disse længder, de har for eksempel målt 2 cm for lidt, eller 3 cm, eller 1 cm for lidt, fordi kilden for eksempel sidder 1 cm tilbage, og Geiger-Müller-røret sidder 2 cm tilbage, i alt 3 cm. Men jeg kunne så sidde og prøve at lave en ny beregnet søjle, hvor jeg havde lagt 1, 2 og 3 og 4 til, og så se, hvad der passer bedst. Men det er meget nemmere at fitte sig til resultatet. Og det gør man ved, at vi går ind og bruger vores potensfunktion fra før, og så siger vi bare, at den rigtige afstand er ikke den, der står i x-kolonnen, men det er x plus et eller andet tal, som vi beder Log og Pro om at finde. Og det kalder vi L. Og så ser den sådan ud, og så siger vi okay, og så prøver vi en gang mere. Okay, der er jeg kommet til at... Nej, det ved jeg faktisk ikke hvorfor. Vi prøver lige at male det. Og vi prøver igen. Og vi prøver. Det burde virke. Det gør det også. Og så ser vi nu, at den nye kurve passer meget, meget bedre. Og det betyder så, at vi har et godt argument for, at vi skal fitte med en potensfunktion med eksponent minus 2, kan vi se. Det passer perfekt. Og at den længde, som Log og Pro har fundet, svarer til 1,13 cm. Og det er jo ikke urealistisk. Hvis man havde fundet en meter, så havde vi kunne se på udstyret, at det havde været forkert. Havde det været negativt, havde det også været forkert. Men vi kan godt forklare, hvorfor tallet hedder 1,13 cm. Og dermed er det slut.